مش تقدر تستفيدش في مشاعر كوريا. إذا أنت بنرمي أو بتاع سيرفيكت مستوعب بيها سيرفيك دون ما F X دي ما إيش يعني كوس بي إكس كوس سي صار F مع X دي ما تو A X كوس بي. Hvis der er opstået de størrelser, som indgår i de differentiale til gradienten, det står så her, der er skrevet her. Ja. Ja, og nu har vi så opskrevet, ja, og nu skal vi så reducere differentiale koefficienten. Som I kan se, så har vi den her. Den første, vi tager et blik på. Og det er simpelthen bare den her, de her to skrevet op. Og hvis vi så går videre ned, hvor vi så begynder at reducere, så kan vi så se, at vi har brugt regnereglen fra den første kvadratsætning, hvor vi så kan tillade os at gange i anden ind på x'et plads. Yes. Og hvis vi så går lidt videre, så kan vi så bare se herovre, at vi har ganget b ind i parentesen her. Så der kommer til at stå bx plus bx, eller b delta x plus c. Og herovre ved c'eren, der vil så egentlig bare kunne tillade os, når der står minus foran parentesen her, så kan vi tillade os bare at fjerne parentesen, og så ligesom vi har gjort her, ændre foretegnet på værdierne her. Yes. Og går vi så lidt videre ned, så kan vi så se, at her har vi så ganget a ind i parentesen, så der kommer til at stå ax i anden plus a delta x i anden, plus 2 gange a gange x gange delta x. Og så har vi selvfølgelig, så har vi selvfølgelig bare det her, der er blevet stående, når der står b. Ja, og så er vi så kommet herned, så har vi så kunne gange a i parentesen her. Og så kan vi så se, at der står b delta x, og det er simpelthen fordi, at bx de går ud med hinanden heroppe, og c går ud med hinanden heroppe. Så det, der egentlig står tilbage herover, det er bare b delta x minus ax i anden, selvfølgelig, og så divideret i delta x. Og hvis vi så går lidt længere ned, så står der så a gange delta x i anden, plus 2 gange a gange x gange delta x, plus bx, eller b delta x. Og det er jo simpelthen kunne gøre, fordi at de her minus ax og ax i anden, de går ud med hinanden, begge to. Yes. Yep. Og så hvis vi så går herned til den her reducering, så kan vi så se her, at ax i anden går ud med hinanden her, og det er egentlig eneste, som går ud med hinanden. Og så for at se, for at komme videre her, og til at få det her resultat, så kan vi så se, kigge på, hvilke værdier, der er de samme her. Og det kan vi så se, at det er delta x her, og delta x her. Og det vil så til egentlig sige, at vi er nået med resultatet a gange delta x plus 2 gange a gange x plus b. Og det var egentlig beviset for differentialkoefficienten. Jeg har stoppet. Ja. Nu tager vi så grænseværdien af sekantens hældning for delta x gående mod 0. Og til det der får vi den her at med lin, og så delta x mod 0. Og i parentes så står der så a gange delta x plus 2 gange ax plus b. Og det er så lige med 2 ax plus b. Og det vil så sige, at f mærker x lige med 2 ax plus b, når f af x lige med ax i anden plus bx plus c.